Hej og velkommen til den her video. I dag der har jeg modtaget det, jeg har bestilt. Og ja, jeg har bestilt mere af det her, men i dag der vil jeg lave en video, hvor jeg åbner 2 Battle Pack Epic Down. Og noget jeg virkelig håber på, at jeg får, det er Obelisk Tormentor i spilleversion. Den håber jeg får. De kunne være ret blæret. Og Gab the Divine Soldier som en starfoil. Næste pakke. Guardian Spinix. Undskyld, det var lige min telefon. Guardian Spinix i starfoil. Så ja, det var de her 2 jeg fik som starfoil. Fik ikke nogen Obelisk Tormentor, men det må jeg håbe på, at jeg kan få næste gang. Så ja, det var det for den her video, hvor jeg åbnede 2 Battle Pack Epic Down. Så vi ses en anden gang. Hej hej.